Det er Ole Ernst. Ja. Ja, dogs. Nikolaj Lang Jensen. Ja. Som er gæst her i Bertelsen på P1. Kan jeg forstå. Som nu også får besøg af kongelig skuespiller Ole Ernst. Han har fået stukket et læserbrev af Carl Thomsen i hånden. Ja. Og hvis du vil læse op. Jamen det vil jeg da. Ja, Michael. Det gør jeg så. Ja. Nu skal jeg fanden gale med at sige dig noget, dit lede lorte svin, Nikolaj Lang Jensen. Hvad fanden i helvede er det for et svinsk læserbrev, du har i Ekstrabladet den 11. januar? Jeg, Carl Thomsen, vil satan gale med ikke finde mig i at give 10 kroner for Ekstrabladet og se sådan et hjernesygt, åndssvagt læserbrev af en retarderet kloakrotte som dig, Nikolaj Lang Jensen. Vi har et af verdens bedste monarkier. Vi har et fornem repræsentation i dronning Margrethe og prins Henrik, når de besøger fremmede stater. Et kongehus, der er fri for skandaler som det engelske kongehus. Er du virkelig tilhænger af diktatorstater som Kubas Fidel Castro, Iraks Saddam Hussein og præstestyret i Iran, dit beskidte svin Nikolaj Lang Jensen? Tænk på den fornemme modtagelse og feststemning, der er, når kongeskibet Dannebrog ligger til kaj i de danske havnebyer hver sommer. Tænk på, når to præsidenter mødes, så giver det mange gange anledning til slagsmål. Vi har virkelig præsentabel repræsentation i kongefamilien, som alverdens lande misunder os. Giver respekt rundt omkring i verden. Og så skal sådan en hjernesyg person som dig, Nikolaj Lang Jensen, fandeme ikke lukke sådan en gang hjernesygt lort ud i Ekstrabladet. Du hører til på en lukket psykiatriske afdeling for åndssvage Nikolaj Lang Jensen. Ligner en gorilla med harskov. Du så grim, at ikke engang en mor kan holde af dig. Du er det største beskidte svin, jeg kender. Du skulle sættes i en gabestok på byens torv, så folk kunne skide og pisse og spytte på dig, Nikolaj Lang Jensen. Hvis folk ellers ville være i nærheden af dig på grund af den ulidelige stank. Du bliver sgu aldrig vasket og skider i bukserne. Føj for satan i helvede, din svinske kloakrotte. Nu skal jeg sige dig en ting, min herre. Hvis du skriver et eneste læserbrev til i Ekstrabladet, så skal jeg, Carl Thomsen, fanden gale med sørge for, at du kommer til at sidde i en rullestol resten af dine dage, Nikolaj Lang Jensen. Jeg kender nogle rocker, der gerne vil tjene på 1000 kroner for at redbrække dig og slå dig til invalid, så du kommer til at sidde i en rullestol til dine dages ende, Nikolaj Lang Jensen. Når du forlader din bolig, vil de stå parat med knogjern og stave og knibler. De vil slå dig til invalid, hvis du skriver et eneste læserbrev til i Ekstrabladet, Nikolaj Lang Jensen. Og det er alvor, min herre. Jeg fandme kan ikke finde mig i at se flere svinske læserbrev fra dig og din lede nossekal. Du må jo fandme have konstant ondt i hovedet med det udseende, du har. Og det vil være en befrielse for dig at sige farvel til dit usle liv her på jorden. Og Danmark vil blive befriet for en af samfundets største samfundsnasser. Du har jo aldrig udført et stykke arbejde, men har i hele dit liv levet af bistandshjælp, som den danske arbejdende befolkning har været med til at betale. Føj, siger jeg. Føj for satan. Men Nikolaj Lang Jensen, hvis du kontakter mig, Carl Thomsen, så skal jeg sørge for, at du bliver likvideret på en human måde til gavn for både Danmark og dig selv, Nikolaj Lang Jensen. Jeg kender en gudsbenået slagter, som har været ansat på Ringsted Andelsslagteri i 25 år, og er kendt for sine dygtige og professionelle slagtninger, som han har høstet mange hæderspriser for, Børge Slagter. Og jeg kender også Sjællands bedste graver, Kjeld Graver. Han udfører nogle af de mest fantastiske flotte grave, som folk priser i store vendinger. Så hvis du henvender dig til mig, Carl Thomsen, så vil vi sammen køre ud til en nedlagt grusgrav uden for Valby, hvor Kjeld Graver så har gravet en flot grav til dig. Du får bind for øjnene, Nikolaj Lang Jensen, og vi tager masker på, så vi kan holde stanken af dig ud, og så tager vi vores pistoler, og så skyder vi dig. Derefter vil du blive smidt i graven, og dine pinsler vil være forbi, Nikolaj Lang Jensen. Det er i hvert fald slut med at se dine svinske læserbrev i Ekstrabladet, som jeg, Carl Thomsen, har fået meget ros for at skrive i. Ekstrabladet har taget patent på mine fantastiske læserbrev. Jeg, Carl Thomsen, er Danmarks bedste læserbrevskribent. Ekstrabladets oplagstal bliver fordoblet, når jeg, Carl Thomsen, har et læserbrev i. Folk ved, det er kvalitet, når jeg, Carl Thomsen, skriver. Folk køber flere eksemplarer, når jeg har et af mine fantastiske læserbrev i Ekstrabladet. Jeg, Carl Thomsen, ved fanden gal med, hvad jeg skriver om. Og jeg har fået mange kongelige telegrammer, hvor dronning Margrethe fortæller, hvor begejstret hele den kongelige familie er for mine fantastisk kloge og geniale læserbreve.
De bliver gemt i et smykkeskrin og bliver taget frem ved festlige lejligheder. Mine læserbrev er guldrandede og højt skattet og respekteret i hele Danmark. Alle mine fantastisk geniale læserbrev, jeg har skrevet i Ekstrabladet, er udgivet i bogform under titlen Carl Thomsens geniale læserbrev. Bogen er trykt i 5 oplag, og bøgerne bliver revet væk. Folk ved, at det er kvalitet for alle pengene. De køber flere eksemplarer af min bog, Carl Thomsens geniale læserbrev, og gemmer dem som deres kæreste ejer og tager dem frem igen og igen og viser dem stolt frem for venner og bekendte, som begejstres over mine geniale læserbreve. Jeg, Carl Thomsen, er højt skat respekteret i hele Valby og omegn for mine geniale læserbreve. Der er ikke mange, der skriver så genialt som jeg, Carl Thomsen. Så jeg, Carl Thomsen, vil satan æde mig ikke finde mig i at se sådan en åndssvag psykopat som dig, Nikolaj Lang Jensen, skrive sådan noget sindssygt slud og lort i min avis, som jeg giver 10 kroner for. Jeg, Carl Thomsen, forlanger, min læserbrev bliver behandlet med respekt. Mine ord er guld værd. Alle er vilde med mig og mine geniale læserbrev. Og pigerne og damerne i hele Valby og omegn klapper mig blidt på min søde mølle og siger, Carl, dine læserbrev er guld. Carl, du er Danmarks bedste læserbrevskribent. Du er guld værd for hele landet, så jeg, Carl Thomsen, skammer mig over at have sådan en skændsel som dig til at bo i samme land som mig. Carl Thomsen, Valby.